alle sammen. I dag vil jeg lave dagens outfit. Det er sådan lidt forskelligt, hvad det hedder. Men ja, jeg vil bare lige sige, at det er filmet fra min computer, hvis det er lidt dårlig kvalitet. Men ja, jeg vil bare begynde. Jeg har, fordi jeg ikke rigtig skal noget sådan i dag, så har jeg bare lige sådan et her hårbånd, eller stikhårbånd på. Jeg ved ikke helt, hvad man kalder sådan noget. Og så har jeg sådan en helt normal gul top med sådan en her udenover, og det er fra Seeds. Ja, og det var et sæt. Så har jeg sådan et par jeans her på. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se, men sådan et par lyse jeans fra Princess, tror jeg det var. Og sådan et par sorte sokker, også fra Princess. Jeg har ikke sådan ellers noget på, så har jeg sådan et par øreringe her i hjerter. Jeg fik den fødselsdagsgave, så jeg kan ikke lige svare på, hvor de er fra. Men ja, håber I vil like og abonnere, og jeg ønsker igen, hvis det er lidt dårlig kvalitet. Hej!